Yes, så vil jeg prøve at lave en video af, hvordan man gør i tilfælde af, at veksleren her render tør for mønter. Jeg har kun en hånd at bruge, så jeg prøver at få det bedste ud af det. Ud af drift. Så åbner vi, og så fylder vi hopperen op. Den behøver så også ikke fylde helt op, da der ikke er rigtig nogen sensor for, hvor mange mønter den har tilbage, eller noget som helst. Hernede har vi 3 knapper: Print, Dump and Reset. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil holde reset-knappen nede i 2 sekunder. Man må ikke holde den nede i mere end 2 sekunder. Holder du den nede i 5 sekunder, så resetter man faktisk det, som står i displayet. Det kan jeg selvfølgelig lige prøve at vise bagefter, hvad man gør i sådan et tilfælde. I første omgang, så tager vi den lige i 2 sekunder. Ja. 1, 2. Så genstarter den lige kortvarigt. Og så vil beløbet stå og blinke. Altså det, der mangler at blive udbetalt. Det næste jeg gør, det er, at jeg holder dump-knappen nede i 2 sekunder. 1, 2. Således.